Så har vi den sidste, det er cancer, også kaldet krebs. 21. juni til den 22. juli. Ja, den her. Og det bliver den her. Nu kan I bare se det sidste kort. Så skal vi have... det her. Åh, oh, jamen det var to, fordi det gav mig bare lige hånden. Åbenbart det samme her. Når du giver og modtager, du også at modtage ekstra i forhold. Hvis du sparer, ja. Den har vi haft, så den ved jeg også, hvad det betyder. Følge dit potentiale. Du er parat til alle udfordringer, muligheder til spring og eventyr. I er åbenbart klar. I ved, hvad I vil. Men I skal også stole på jeres indre stemmer. At I skal stole på jer selv, fordi det gør I stadig ikke helt endnu. I er ikke helt sikre på det. På det, I gør. At det nu er det, I vil. Sandheden bliver afsløret dybt inden kommer fra himlen. Det dybt inden I kommer fra himlen. Så... I er på rette vej. Men det var alle stjernetegne. De bliver nok delt op, så... ja. Elsker jer. Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now. We know that there's no reason.